Og vi er i Moskva, i den del af Moskva, der hedder Sokol. Og vi filmer inde i et supermarked. Og ja, her har vi så en køddisk. Og det her, det er en pastaret, en russisk pastaret, der hedder pelmeni. Det er fyldte pasta med alt muligt forskelligt i, som oprindeligt kommer fra Sibirien. Mere kød og mere kød. Og ja, her står bare så og kigger på pølsesørm. En masse russiske pølser. Det var vel nok dejligt. Overvejer næste træk. Så herover har vi så Ole. Hej Ole. Hej. Nå, Ole. Hvad siger du så til det russiske madmarked? Sådan i det hele taget. Det ser meget lækre ud, andre ser lidt mystiske ud. Se en tyk pølse. Ja. Det, og se det der, hvad er det? Det tænker man, hvad er det der? Og se den grønne pølse der. Den er der også med. Hvad er det? Grøn pølse. Det er meget mystisk. Og vi går lidt videre. Er der mere kød? Vi er i kødafdelingen. Tørret fisk er også en ting, den har meget i Rusland. Og noget af det mest fantastiske, synes jeg, blandt andet kommer vi hertil, nemlig kagerne. De har bare det mest fantastiske kager. Her i Rusland har de en helt vild kagetradition. Og her kan vi se nogle af de endnu vildere, kæmpe store pyntede kager. Det har de virkelig meget af her. Hold da op, mand. Det må man nok sige. Og det er slet langt fra den eneste kagedisk i det her supermarked. Eller, det er jo ikke et supermarked. Det er jo egentlig bare en masse små butikker i samme rum, eller samme sted. Udover det, så er der også rigtig mange udendørsbutikker i Rusland. Rigtig mange. Og her, der kommer vi så til nogle flere kager. De er bare helt vilde, de kager her. Se lige den grønne. Se lige den grønne til Ole. Og det må man nok sige. Se lige den grønne. Hold da. Den er grøn. Ja, og de ser jo helt fantastisk ud, de her kager. Det ligner noget fra et eller andet. Og ja, her der kan vi så se mindre af slagsen. Og jeg vil vise jer lidt nogle af dem. Vi har smagt dem her. Dem har vi smagt simpelthen. Og de smager rigtig dårligt. Ja, det vil jeg ikke råde jer til. De smager det der øverste farvede lag. Det er sådan noget gelé. Det smager ikke så meget. Det midterste, det smager absolut ikke af noget. Det er sådan lidt æblekonsistens. Og det der bløde kagelag i bunden, det smager fint nok, men det opmåler ligesom ikke rigtig resten af kagen. Og flere kager. Kager i massevis. Der bliver ved, det bliver ved. Og mere kød. Foregår altså på den måde, at der er masser af diske ned. Den går ligesom to veje. Den her vej og ned den her vej. Og der er der så en hel masse mennesker, der har deres egen lille bod forskellige steder. Og bare står stadig overvejende og kigger på pølser. Jeg har besluttet os for, hvilken pølse vi skal have. Har I besluttet det? Ja. Okay. Så jeg bare finde ud af, hvordan vi kommer i kontakt med dagen. Okay, ja, jeg tror det faktisk kan... bare, hun ekspederer en anden. Og han siger, at han tror, hun ekspederer en anden. Det kan være lidt svært at kommunikere med russerne nogle gange. Der er ikke nogen af dem, der taler engelsk overhovedet, faktisk.
Og ja, nu prøver vi lige at finde Ole igen. Dernede var han. Så går vi frem. Og mere kød. Kød er meget billigt i Rusland. Faktisk, ja. Flere gange billigere end i Danmark. Og der er masser af tørret fisk. Og frossen fisk. Og her har vi så Ole. Der var han jo igen. Det var nok dejligt. Så kan han hjælpe os lidt. Og Ole, han står her og kigger lidt på mælkeprodukter. Der er utrolig mange kefirprodukter, som er sådan en slags gæret yoghurtdrik-agtigt. Det smager ikke så lækkert, synes vi. Det smager faktisk ret ulækkert. Og her har vi en salatbrød med forskellige slags salater. Og en ostebod. Det kan Ole godt lide. Han kan rigtig godt lide ost. Masser af dejlig ost. Og ja, oste er der mange af i Rusland også. Og her til gengæld ikke så meget marmelade. Her er der lidt marmelade, men det var ikke, hvad vi ville kalde for marmelade i Danmark. Vi har smagt noget af det. Det smager meget sødt, og ja, ikke altid, man ligesom kan fornemme frugtdelen. Det er ligesom Se, det står ikke så frugtigt. mild, at det er dansk. Hvor står der, Egon? Der, men der står mild. Mild. Det Ja, mild. Men det er dansk. Ja, det er jo ikke til at sige, men det er det nok ikke. Der er trods alt en del ting, der hedder det samme på russisk. Det russiske sprog giver meget god mening, hvis man hører ordene ind for en i forhold til dansk. Og I kan se, der er poter på Oles trøje. Det er en Knuthenborg Safari-trøje. Nå, men tilbage. Ja, det giver meget god mening, de russiske ord egentlig. Problemet er bare, at de har et meget anderledes alfabet, så det er helt umuligt at læse. Og ja, der er så lidt. Så ligner det kunne lige så godt have været i Danmark. Coca-Cola, Fanta, de udbredte ting. Og tørrede frugter er også en del af det her marked. Og som I kan se, hvis I ikke har set det før, som I nok ikke har, så er Ole blevet klippet. Det er magisk. Han har faktisk kort hår nu. Det er utrolig pænt. Og han kigger nu på kagerne. Og dem kan man jo ikke rigtig få nok af at se på heller.